Hvad så der? Jeg hedder Johnny Hefti. Ham der, han hedder... Michael Jørgen! Vi er værter her på verdens bedste festival, Silhouetten, og vi skal se Back to Back. Vi skal se... Forever Still! Vi skal se Joggeren der! Vi skal have Sækken med Hiphopper! Vi skal se Anna David! STU Rocks er i huset! Og lige nu bagved os, der spiller Brangstrup All Stars! På Finkevej! Det er sådan, det går ned til privatfest. Vi kommer ind og trasher din lejlighed. Vi vækker sikkert hele din opgang. Vi bringer sommergløden helt ned på kæden. Hvordan var det at spille for Silhouettens publikum? Det var rigtig dejligt. Vi elsker at komme til Fyn, og især Odense. Så det var dejligt. Rigtig dejligt. Og folk, de var ikke bange for at danse med os, og det kan vi godt lide. Vi kan godt lide at komme og byde op til dans, hvis folk de har lyst. Og det var folk klar på i dag, så det var bare en fed oplevelse. For selv når du er langt fra Silhouettens by, at du har været væk i den store verden, så ved hun, at du altid vender hjem til hende. And now for something completely different. Hvordan var det at spille for Silhouettens publikum? Det var sindssygt hyggeligt. Vi har været i Odense før, men det er første gang, vi er på Silhouetten, og alle var bare så glade og rigtig søde, så vi havde en rigtig, rigtig god koncert. Har I noget særligt, I gør, før I går på scenen? Vi er nok lidt kedelige her. Jeg er blevet spurgt om det før, fordi at vi gør ikke så meget. Nogle gange så giver vi lige hinanden en krammer, men ellers så bruger vi bare tid på at sidde og varme op og lægge al vores krigsmaling og det hele på backstage. Ja. Så går vi bare på og fyrer den af. Og så er der jo dem, der sørger for, at det hele, det kan blive til noget. Og hvem var det var? Det var LL Vuk Entertainment. LL Vuk Entertainment. Hej og velkommen til Silhouetten. Her sidder jeg sammen med Anna David. Hej Anna. Hej med dig. Hvordan var det at spille for publikum her på Silhouetten? Det var super dejligt. Rigtig godt publikum, og jeg synes, at alle var godt med. Og der er ikke noget bedre end at stå på scenen, når folk gider at gå amok. Og det må man sige, det gjorde I alle sammen, så det var dejligt. Hvad handler sangen Fuck Dig om, og hvem er den skrevet til? Den handler om et dårligt parforhold. Som jo nok siger sig selv, men den er jo skrevet helt tilbage i 2005. Det var ikke til en bestemt ekskæreste. Jeg var jo ikke særlig gammel, så det var ikke fordi, jeg havde haft en masse kærester på det tidspunkt. Men det var mere den der følelse af at være blevet behandlet rigtig dårligt. Og der kommer den. For alle gange, du har brændt mig af. For alle tid, jeg aldrig får tilbage. For alle gange, du har skuffet mig af. Hvor du fra? Jeg er faktisk født på Nørrebro, og så flyttede mine forældre til Hillerød. Men så både på et tidspunkt på Christianshavn, så skrev jeg den sang, der hedder Havnen. Hvordan var det at spille på Silhouetten? Jeg synes, det var rigtig hyggeligt og rigtig sjovt. Og hvad hedder det, I var et rigtig godt publikum. Publikum var rigtig gode,
Altså, det var lidt kort varsel, men vi er altid klar til at komme ud og spille, og det var en god oplevelse. Hej og velkommen til Varmestue. Jeg har Tobatten her til side af mig. Jeg glæder jer at spille på toilet. Ja, det gør vi. Altså, nu siger du Varmestue. Her er jo lidt køligt, og det har regnet hele dagen, kan vi forstå. Så, men vi har tænkt os at varme os op i lyset fra højtalerne. Nu er bandet gået. Vi er gået i gang, Nis. Ej, det er lydprøve. Der er lydprøve. Men vi har glædet os rigtig meget. Vi elsker at spille musik. Og jeg kan få lov at komme her og spille, det er vi rigtig glade for. Hvad betyder back to back? Ja, back to back, altså det er jo en term, som betyder at vinde igen og igen i virkeligheden, men det er ikke så gennemtænkt faktisk fra vores side. Vi synes, det ser godt ud på skrift. Ja, sådan du ved, man sidder ryg mod ryg og støtter hinanden og kigger ud mod verden. Hvad er Jonathan? Hvem er Jonathan? Jamen, hvem er Jonathan Ness? Det er drengen i os alle sammen, måske. Som, når man er ung og barn måske også, ikke, og tingene er svære, så skal man bare vide, at der er håb derude. Der er håb med tiden, når man bliver ældre. Man skal ikke give op, selvom man møder en masse modstand. Der er altid nogen, der vil hjælpe en og kan lide en og holder af en, selvom man måske ikke lige tror, det er sådan. Så det handler måske om drengen eller pigen i os alle sammen.